Vil du gøre mig en tjeneste? Jeg ved, det er meget at bede om, men jeg vil gerne have, at du taler med mig. Det behøver ikke være om noget særligt. Vi kan tale om hvad vi skal have til middag, eller om vandet er for koldt til at bade. Vi skal bare tale et par minutter. Hvorfor siger du ingenting? Jeg har brug for, at du taler med mig. Kære søde ven, kan du ikke bare sige et enkelt ord? Jeg vidste, at du ville nægte. Jeg troede ellers, at store kunstnere følte medfølelse for andre, at de hentede inspiration gennem empati og et behov for at hjælpe. Det var dumt af mig. Du har udnyttet mig. Jeg ved ikke hvorfor, men nu har du ikke brug for mig længere, og så kasserer du mig bare. Ja, jeg kan godt høre, hvor falsk det lyder. Du har udnyttet mig, så kasserer du mig. Men det er jo sådan, det er. Du har virkelig såret mig. Du har ledet af mig bag min ryg. Jeg læste dit brev til lægen. Det var ikke lukket, så jeg læste det. Du fik mig til at fortælle alt muligt om mig selv. Hemmeligheder, jeg aldrig har fortalt til nogen andre, og så sladrer du. Nu skal du altså, du skal kraftedeme sige. Og der blev du bange, hva'? Et øjeblik følte du oprigtig frygt, ikke? Alma er blevet sindssyg, tænkte du. Hvad er du for et menneske? Eller tænkte du, det ansigt skal jeg huske, det udtryk, det tonefald. Jeg skal fandme give dig, skal jeg? Nej, nu skal du høre på mig. Du vil jo så gerne høre, hvad jeg har at sige. Du tror ikke, jeg ved, hvordan du har det. Men du taler jo aldrig om andet. Så hvordan skal jeg kunne undgå at vide det? Og så føler du dig udnyttet. Se dig dog i spejlet, hvem er det lige, der har udnyttet hvem? Har du måske nogensinde spurgt mig, om jeg vil høre på din evindelige snak? Nej, for du opfatter jo ikke andre end dig selv. Og så tillader du dig at læse mit brev. Og tror, du har ret til at skælde ud. Du havde overhovedet ikke ret til at læse det. Jeg gider ikke se på dig.